Her står vi ved sæsonens sidste skud på stammen, nemlig X650. Og vi kigger ind i bilen her, der har fået det fornemme navn Exclusive Line. Og Frank, han har allerede taget plads herinde. Her kan I se førersæderne vendt og lækkert bord til udslag her. Frank, kan du ikke fortælle os lidt om selve bildelen? Selve bildelen, jamen det er en 140 hestes 2,2 med nitrins automatgear. Fås også med en 180 hestes. Så er der ikke så meget at sige. Lækker udstyr, lader ret, fartpilot i rettet og styring af radio og det store Pioneer anlæg. Vi har de forskellige funktioner hernede med til bjergkørsel og traction-kontrollen. Dejlig lysindfald for oven her i hvad hedder det, førerhuset. Og som det helt sidste nye, så er det, at det er en X-model, også vist i hæve-sænke-sengen over face-to-face-gruppen. Når man skal gå fra at have kørt, så er det dejligt at kunne klappe bordet sammen, så der bliver en skøn passage her ned igennem med autocamperen. Autocamperen her virker som en van udadtil, men det er faktisk en delintegreret. Den måler ikke mere end 6 meter og 36, så det er en skøn kompakt autocamper, hvor pladsen er udnyttet til det fulde. Lamperne herovre, nu er den ene tændt, og Frank kan lige tænde den anden. Der er USB-stik, dobbelt USB-stik i begge. Vinduet står åben her i det skønne vejr, vi har hernede, og her er mørklægning, og der er også myggenet. Igen er der under begge face-to-face-grupper lavet således, at der er seleplads her i begge sider. Køkkenet er også lækkert, stort, rummeligt, og skufferne åbner man med et enkelt klik under grebet her. Styringen til både bord og hæve-sænke-seng foregår her ved vasken. Og der er komfur her med 2 gasblus. Det er også dejligt at stå her i køkkenet, fordi der er også et skønt lysindfald med både en lille taglue og en større taglue her også ved bruseren, som er på modsatte side. Nu kigger vi ind i brusebaderummet. Smal håndvask her. Praktisk at bruge. God plads omkring toilettet. Og så bruseren, den er lige gemt her bag. Så pladsen er udnyttet til fulde, kan man sige, i modellen her. En ting, der går igen i alle sæsons modeller, er stangen her, man kan vippe ned og bruge til våde håndklæder, eller sågar også til tøj, hvis man er ude og gå en frisk og lidt våd tur en efterårsdag. Bagerst her i vognen, der har vi til forskel fra X550 fået en garage på. Der er gjorde rundt til opbevaring. Der er en hylde, der kan hæves og sænkes. Således at man faktisk også kan have en cykel eller to stående i garagen, hvis man netop sænker, eller undskyld, hæver den her del op. Køleskabet er
her bagerst, og der er også en lille fryseboks øverst. Under køleskabet er der sågar også opbevaringsplads. Praktisk godt gråt gulv, hvor man ikke kan se fnuller og støv sådan. Så Frank, skal vi tage på tur? Vi kører.